New Balance kommer med sikkerhedsskoen, som ikke ligner en sikkerhedssko. Denne model har en gummi ydersål, som er skridhæmmende og slidstærk. Den har Activa mellemsål, som er blød, stødeabsorberende og som kender sig for New Balance egne løbesko. En overdel lavet i nylon, som både er slidstærk og åndbar. Så har den TPU-forstærkninger på de mest udsatte områder på skoen. En bred pasform, som passer til langt de fleste fødder. Og så er skoen 100% metalfri.